I'm not surprised, motherfuckers. Surprise, surprise, motherfucker. The king is back. You wanna fight with boss? I wanna fight with real gangster. Det er tirsdag den 10. marts 2020. Velkommen til endnu en episode af MMA uden filter. Mit navn er Ehsan Faizat. Jeg er journalist med kampsport som speciale. Med mig i den her uge har jeg ikke min faste medvært Christian Andersen. Nej, han er syg, siger han. I stedet for har jeg Lasse Bær. I kender ham som den danske Dana White, også ejer af kampsportsklubben Grappling Lab, og til sidst også Joe Rogan aficionado. Prøv lige igen. Lasse Bær. Det er bedre og bedre til de der introer. Så er der der, den nye plus buffer måske. Ja. Velkommen tilbage. Tak. Du mente det, da du sagde, at du vil spare Christian Andersen ud af mediebranchen. Han har gjort det for sig selv, når han ligger derhjemme med coronavirus, så... Christian, han skrev til mig her i går, altså du ved, hvordan det er med corona og gamle mennesker. Og jeg sagde til ham, jeg håber ikke, det ender så galt, Christian Andersen, fordi at vi har brug for dig. Men på den anden side, han har også nogle ting, han lige vil have sendt afsted, fordi jeg sagde til ham, altså du har sagt, at du vil spare ham ud af mediebranchen. Mm. Det var faktisk ikke det, han var mest sur over. Han var mest sur over det, du har sagt med, at du rent faktisk var bedre end BJJ til ham, brasiliansk jiu-jitsu. Fordi han mener, at... Han siger, at du ikke har tabet ham i rigtig, rigtig lang tid. True? Ja, det kan godt passe. Men vi har godt nok heller ikke trænet sindssygt meget sammen her på det sidste. Men altså, jeg kan slet ikke huske sådan, altså, mands minde, hvornår han har tabet mig. Så det er sådan lidt... Men, har du hørt om det andet rygte, han har begyndt at sprede om der? Nej. Han siger, hver gang vi snakker om podcast og projekter, så siger han... Og hver gang jeg nævner dit navn, siger han, Lasse Bær, han er rigtig god til at starte alle mulige ting. Men at finish dem... Ah, siger han så. Det kan godt være, at han har fat i noget der, må jeg så indrømme. Der er noget beef? Nej, der er ikke beef, men ja. Så han har faktisk sendt mig noget, som jeg skulle sige til dig. Han siger, jeg skulle sige til dig, at han synes, du er cute, og at du minder faktisk lidt om dovendyret fra Zootropolis. Her et billede. Ja, det virker legit nok. Altså nu, jeg er doven. Ja. Altså det er jeg. Så skidt. Sådan er det, Christian Andersen. Jeg ved godt, at du sender en masse jabs afsted, men ved du hvad? Vi kommer til at dominere med den her episode, MMA uden filter. Uanset hvor I lytter derude, tusind tak, fordi I gør det. Hvis I gør det på YouTube, må I meget gerne like videoen, subscribe. Hvis I gør det på Stitcher, iTunes, eller vi er også på Spotify, husk at give os en bedømmelse, eller så bare fortæl din kammerat om MMA uden filter. Du kan også følge Lasse Bær og jeg på Instagram, Twitter og Facebook. Det samme kan du gøre med showet. Lad os gå i gang med det, i virkeligheden handler om. Oh ja. Yeah. Yes, sådan. Bang. Den danske UFC-fighter Mark O. Madsen avancerede til 11-0, da han slog amerikanske Austin Hubbard på point over tre omgange ved UFC 248 i Vegas. Dermed blev han blot den anden dansker nogensinde, eller i hvert fald siden Martin Kampmann i 2012, der vandt to UFC-kampe i streg. Den anden er selvfølgelig Damir Hadzovic. Da du så kampen med Mark O. Madsen, alt det, han skulle igennem. Mm. Hvad var dit største takeaway fra kampen, Lasse Bær? Jeg var faktisk ret imponeret over den måde, han satte sine takedowns op på. Altså, jeg synes, man ser jo tit, der kommer rigtig dygtige brydere ind i UFC og sådan noget, men det er sjældent, de kan bruge det i praksis. Mm. Altså, så har de ingen striking, og så kan de ikke finde ud af at sætte det op, og så løber de ind i nogle knæ eller nogle slag, eller at de bare ikke får finishet deres takedowns, at de telegraferer det for meget måske. Men jeg synes faktisk, Mark O, at selvom han måske ikke er en super farlig striker, så er han rigtig god til at sætte tingene op med hænderne, smide nogle fakes og skifte over til takedowns og mix lidt imellem de forskellige takedowns. Okay, han var god til at blende og finish, og blende og finish dem og ja det var jeg imponeret over. Mit største takeaway fra kampen, det var tre ting, som jeg lærte. Mark O. Madsen kan holde sig rolig under meget, meget stort pres. Altså indtil da havde vi nærmest kun set ham gå berserk i første omgang og så måske lige fade lidt i de kampe, hvor han er gået tre runderne ud. Men den her gang kunne han forholde sig rolig. Nummer to, det vi også lærte, det er, at han har et stort fighterhjerte. Fordi her til morgen, der blev han faktisk opereret i kæben. Dobbelt kæbebrud, noget han fik i anden omgang i kampen mod Austin Hubbard. Og det også viser sig, at han måske også har fået, det er, at han også har ødelagt sin brusk i Adamsæblet, som han måske også skal opereres i. Også under kampen? Under kampen, ja. Prøv at tage, han har altså vundet kampen på trods af de to store skader, måske i hvert fald med den ene. Han har i hvert fald brækket kæben, og måske så også med den anden. Det viser mig, at hans fighterhjerte og hans toughness er second to none. Og så til sidst, så viser det mig også, at Mark O. Madsen, på trods af, at han vandt kampen, når jeg ser tredje omgang, og jeg ser også de store huller, han havde i sit game, så er han altså langt fra
top 15 og top 10. Slet ikke snakke om top 10, også top 15 i UFC. Enig? Ja, altså der er stadig nogle kæmpe huller. Kæmpe potentiale, men stadig mange store huller. Og hvad for nogle huller? Der er flere ting. Især, og jeg synes sådan set, det er det vigtigste, det er, jo, han er god til at tage kampen på gulvet. Mm. Men han er ikke sindssygt god til at holde kampen på gulvet, hvis han kæmper mod en, i det her tilfælde Hubbard, som er god til at komme op igen. Yeah. Og god til at forsvare sig på gulvet. Kunne ikke være mere enig. Altså, han fik ham ned, men der var ikke meget damage i det. Hverken grappling-mæssigt eller striking-mæssigt formåede han at lave ret meget damage. Han vandt mere eller mindre udelukkende på kontrol og takedowns. Mm. Han er rigtig god til at lukke afstanden, og så ligesom blende sin striking med sin brydning, rent faktisk få kampen ned på gulvet. Men hvis jeg skulle give Marco Madsen to råd, så vil det være op til den næste kamp, arbejde med din grappling, så at sige. Mm. Fordi du kan godt få kampen ned på gulvet, du skal bare lære at i hvert fald blive bedre til at holde kampen ned på gulvet. Ja. Og derefter så lad være med at dykke hovedet for langt ned, fordi han fik mange af de der knæ. Det bedste, han rent faktisk kunne gøre, det var at gå sammen med en Damir Hadžović. Fordi hvis der er noget, Damir han gør, så er det rent faktisk at blive taget ned gentagende gange. Hvis der er noget, han er god til, så er det faktisk ikke at blive stoppet, men at komme op på fødderne igen. Det kunne faktisk være det perfekte makkerpar for Marco Madsen. Og så skal han striking skal blive betydeligt bedre, hvis han skal kunne gøre sig i toppen af UFC's letvægtsdivision. Men han har altså fået det her dobbelt kæbebrud, som han er blevet opereret for. I 6 uger taler vi ståltråd og smoothies og en masse, altså det er virkelig, virkelig en stor skade, han har fået. Så vi ser ham i hvert fald ikke tilbage de næste 6 måneder, tror jeg ikke. Jamen de sagde, han havde fået karantæne i et halvt år, tror jeg. Ja. Så minimum et halvt år, ja. Jeg læste mig frem til 2 måneder, det skal vi lige have tjekket. Ja. Okay. Men jeg tror i hvert fald ikke, han kommer tilbage i 6 måneder. Måske snakker vi endda om 9 måneder, men når han kommer tilbage, hvad er det næste skridt så for Marco Madsen? Jamen han skal jo have en opponent, der en Paul Felder, som Christian Andersen sagde. Det vil nok være dumt. Altså, hvis man skal blive ved med at bygge Marco Madsens stjerne her, ikke også, så bliver man nødt til at give ham nogle fighters, altså, så det ikke er for store spring hver gang. Ikke også. Han skal lige så stille arbejde sig op ad stigen, og så skal det nok... han skal jo have takt... Altså, i takt med, at udfordringen stiger, så skal han have mulighed for at udvikle sig undervejs. Ikke også. Det nytter ikke, at man bare kaster ham direkte ind mod en eller anden top 5, top 10, top 15... Jamen, jeg er fuldstændig enig. Altså, i starten så kritiserede man ham for, at han ikke gik hurtigt nok op ad rangstigen. Mm. Nu bliver han matchet perfekt op i mine øjne i UFC, og snakker man om, at han måske skal gå endnu hurtigere op. Det er en stor fejltagelse. Hvis han går hen og møder en top 10, 15 eller 20 kæmper. Hvis han møder Benil Dariush, som ikke engang er i top 15 i UFC's letvægtsdivision, så bliver Marco Madsen slået koldt ud. Det tror jeg. Han kan sagtens vinde. Alt kan ske med MMA, men jeg tror, han vil tabe stort i den kamp der. De skal matche ham op imod en, der måske er 2-0, måske er 3-0, måske 3-1, fordi så har han tid til at udvikle sig. Vi skal også lige huske at tilføje, at Marco Madsen sagde, at han havde staff, altså staffelikokker op til kampen, som hæmmer en rigtig meget. Derudover havde han også noget med en skulder, han sagde. Influenza havde han vist også haft. Influenza havde han også, og så dealede han selvfølgelig også med sin brækkede kæbe, og så måske sit ødelagte Adamsæble under kampen. Så det kan måske også spille en rolle i, hvor god han så ud der senest sidst i anden omgang, og i tredje omgang, skal vi lige huske at sige. Men med det sagt, altså, så tror jeg faktisk også, Marco Madsen er den type, der virkelig vokser med udfordringen. Mm. Så nu sværere modstander han får, nu mere opsat vil han være på ligesom at træne super hårdt op til det. Og jeg tror også, at han er sådan en type, at når han er i ringen, altså der er nogle ekstra gear at give af. Hvis han bliver virkelig presset, så tror jeg, der er noget ekstra at give af. Og som du sagde, han var virkelig god til at holde hovedet koldt under kampen. Og han havde en kanon chin, vil jeg sige, for han blev altså ramt af nogle rigtig store slag der i tredje runde. Nogle af de der knæ. Og noget af det, der overraskede mig mest, fordi jeg havde hørt det med kæben inden, og det var faktisk, at det ikke var nogen af de knæ, der havde forudsaget det kæbebrud der. Okay. At det var i anden runde. Jeg er ikke engang klar over, hvad det var i anden runde, han blev ramt af. Ja, ja. Okay. Jeg troede, det var knæet, men det kan vi lige kigge på. Godt, lad os komme videre til det, der også skete ved UFC 248 i Las Vegas. Fordi hold da op, Lasse Bær. Sikke en fight. Det kinesiske Zhang Weili og polske Joanna Jędrzejczyk lod næver og spark flyve i 25 minutter. Uden pause, det endte så med, at Zhang Wei lige vandt kampen på point. Knepen forsvarede sin titel for første gang. Prøv at høre, Lasse Bær, jeg sad og så kampen på det lokale bibliotek, fordi jeg gik til UFC og blodbad foran mine børn. Og ved du, hvad jeg gjorde? Jeg rejste mig op, sad alene, jeg rejste mig op og begyndte at klappe. Og begyndte at klappe, fordi de der to kvinder, de to fighter, havde fortjent det efter det der
brav, de lagde for dagen. Helt sikkert. Fremragende kamp. Altså, jeg vil sige, der er mange, der har været ude at sige, bedste kvindekamp nogensinde, og det er det muligvis også. Men for mig, der er det en af de bedste MMA-kamp, jeg har set, period, i hvert fald i lang, lang tid. Jeg var super hype til den her kamp, gående ind til den. Det var den kamp, jeg glædede mig mest til på hele kortet. Jeg ved godt, der var mange, der glædede sig til Romero-kampen også, og det gør jeg også. Men den her kamp havde virkelig, virkelig udset mig. Fordi Joanna er en af mine yndlingsfighter, har været i lang tid. Og Wei Li, hun er ved at blive en af mine helt klart favoritfighters. Jeg er vild med hendes stil, og jeg er også vild med hendes personlighed faktisk. Jeg synes, hun viser noget karakter, og der er et eller andet tiltalende ved hendes personlighed. Ja, uden der er i hvert fald ikke meget trash talk i, hun forsøger at gå den anden rute. Men jeg synes faktisk, i hvert fald, jeg har svært ved at måle, når man siger, at det er den bedste kamp i MMA-historien, eller UFC-historien nogensinde, fordi altså min hjerne dur ikke til sådan noget der. Jeg kan ikke, der er sikkert 10 kampe, jeg har overset. Men jeg kan i hvert fald med sikkerhed sige, at den bedste kvindelige UFC-kamp nogensinde. Det er ikke i tvivl om, og så er det også en af de bedste kampe nogensinde. Fremragende kamp, et display af vedholdenhed, viljestyrke, altså to fighter, der var bare teknik i allerhøjeste klasse. Nogle gange kan man snakke om, og vi snakker ikke om kønsdiskrimination eller noget som helst, men vi kan også snakke om UFC's sværvægtskæmpere, eller kvinderne nogle gange, de lavest rangeret. Grundniveauet særlig, er lidt lavere generelt set, ikke? Altså. Det bliver ikke særlig kønt at se på, men det her, det var bare toppen af poppen, som man sagde i de gode gamle dage, ikke? Det her, det var uden lige, altså fremragende teknikker. De her to fighter var kommet til den der kamp for at tage billedet. Zhang Weili var kommet for at forsvare det, og der var ikke noget som helst, som kunne stoppe dem. Det eneste, der kunne stoppe dem, det var Gong Gong. Mm. Skal vi have en rematch? Måske ikke lige med det samme. jeg tror, det er godt for begge parter, hvis de lige får lidt ro på. Jeg tror ikke, det er sundt for nogen af dem helbred at gå direkte ind i en ny rematch. Joanna startede jo med at ligne Joanna, og til sidst lignede hun E.T. fra Alien Phone Home, eller hvad man nu kalder det. Vanvittigt, ja. Hun lignede seriøst en alien til sidst. Det var meget skræmmende, ja. Ja, det var svært at distrahere fra det til sidst faktisk, fordi det så virkelig uhyggeligt ud. Det var sådan et helt andet ansigt. Ja, men gående ind til kampen, der var jeg meget nervøs for, at Weili, hun ville køre Joanna over. Hvis Joanna ikke kom tilbage i topform, old school form, så havde jeg set den her kamp være relativt kort og hende blive kørt over. Men hun var tilbage i topform, og hun viste, at hun stadig har det. Og jeg håber, hun holder ved stadigvæk og måske kæmper sig tilbage til en rematch. Christian Andersen sagde sidste uge, hvis Joanna ikke vinder her, jamen, hvad skal hun så i MMA? Skal hun måske stoppe? Skal hun måske ud af UFC og gå ind i en anden promotion? Synes jeg faktisk ikke. Den her kamp, synes jeg faktisk, eleverede begge fighters navn og ry og omdømme. Både blandt de hardcore fans, men også blandt de casual fans. Og vil sige, selvom Joanna hun tog de største tæv, hun måske nogensinde har fået i sin karriere, så er hun rent faktisk ikke langt fra et titelskud, fordi den kamp var faktisk så tæt, at da jeg scorede den, der scorede jeg den faktisk til fordel for Joanna Jędrzejczyk, men jeg har ikke noget at sige, hvis Zhang Wei lige vandt. Altså, det var simpelthen så tæt. Jeg synes ikke, de skal lave den kamp. Jeg synes, de skal lave kampen imod mellem... altså, Zhang Wei lige møder vinderen af Rose Namajunas versus Jessica Andrade, som kæmper her til UFC 249 den 18. april i Brooklyn. Det synes jeg er den næste kamp. Enig. Lad os gå videre, fordi lige så spektakulær som Zhang Wei lige Joanna Jędrzejczyk var, lige så skuffende var Israel Adesanya og Yoel Romero. Kampen satte rekord for færre signifikante slag, altså kun 85 i en titelkamp i mellemvægt. Siden Anderson Silva, Demian Maia ved UFC 212 i 2010, vi skal helt 10 år tilbage, det var altså dengang Edgar slog Penn i Abu Dhabi, vi skal helt dengang tilbage. UFC-champion Adesanya vandt dog på point og forsvarede sin titel for første gang. Jeg vil starte ikke så meget om kampen, der er ikke så meget at sige der, men måske hvis skyld var det, at det forløb på den måde. Men jeg synes faktisk, det er interessant, kampen, som du nævner mod Anderson, at den trækker tydelige spor tilbage til den kamp, for det er meget det samme, der skete her, efter min mening. Nemlig, at du har en champ, som er en counter-striker, som er lidt afhængig af, at modstanderne kommer til ham, og gerne vil prøve ligesom at knock ham ud til titlen fra ham. Og så har du en Yoel Romero, som jeg bare ikke kan blive klog på. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvad fanden han tænkte. Altså, jeg ved ikke, om han tænkte, jeg er langt foran, og der er ikke brug for at gøre noget her. Da jeg så de første par runder, der tænkte jeg faktisk, det er smart af Romero, det her. Første runde. Han stjal første runde. Det gjorde han faktisk. Med et slag. Som ramte dog rent, men han slag. Resten af runderne, jeg synes faktisk ikke, man kan sige, at der var nogen af dem, der vandt dem. Jeg kunne sagtens bare have drawet alle de runder, og jeg kunne også sagtens bare have lavet kampen til en draw. Jeg synes egentlig ikke, der var nogen, der fortjente at
vinde den her kamp. Men og hvis man skal give var det skyld, den rigtige mand der vandt, synes du? Jeg synes det var ja, på grund af det forfærdelige udtryk yeah. You gotta beat the champ to be the champ. Ingen gang kun derfor. Nej. Jeg synes jeg troede at Romero ville vinde, fordi at dommerne scorer sjældent de her leg kicks særlig højt på scorekortene. Men det viste lidt at de gjorde den her gang, synes jeg, fordi de eneste signifikante strikes der blev landet, det var et par hænder af Romero den i første runde, og så tror jeg der var et mere, der var sådan nogenlunde. Ja, ja. Og så de her leg kicks. Det var helt, jeg synes det var forfærdeligt at kigge på. Jeg sad og kiggede på klokken, fordi jeg vidste at jeg skulle være hjemme på et bestemt tidspunkt, og jeg tænkte bare gud, sker der noget, eller skal jeg bare blive ved med at se på det her, på det her show? Men altså, jeg vil aldrig sige til nogen som helst fighter, at de skal kæmpe anderledes, fordi det er dem, der sætter deres liv og helbred på spil, så lad dem gøre, hvad de vil gøre, men den her kamp var meget forfærdelig at se på. Jeg synes dog ikke, at man kan gøre det, som jeg synes rigtig mange gør, også UFC, at kun give Yoel Romero skylden. Ja, Yoel Romero kom ind, og han har måske også størstedelen af skylden, men det tager altså to mennesker for at tango, og Israel Adesanya kom heller ikke med særlig meget. Jeg vil sige, det er begge fighters skyld, måske en anelse mere Yoel Romero, fordi jeg synes, han hele tiden var bagud på point, i hvert fald i anden, tredje og fjerde omgang, og gjorde ikke så nok for at komme tilbage ind i kampen. Men jeg vil sige, at den her kamp ødelægger altså, ryddet for begge fighters. Yoel Romero skal der meget til, før han får en titelkamp igen i mellemvægt, tror jeg, så kan han få den her i den nærmeste fremtid. I let svær vægt kan han måske få en, hvis han går ind og vinder to. Jeg tror ikke, Dana giver ham en. Uanset om han gør sig fortjent det, så tror jeg ikke. Israel Adesanya tror jeg, det skader på kort sigt, men hvis han går ind og slår Paulo Costa og slår John Jones og den her kamp. Ligesom nemt. Anderson, ikke også? Ja. Altså, han kom lynhurtigt over det der. Men lad os så snakke om det næste stævne, fordi ved du hvad, jeg gider ikke at bruge så meget tid på den her kamp. Det var faktisk ikke så meget. Der var ikke så meget mange ting at sige omkring den her. Vi skal selvfølgelig også kigge på det der Jeg vil faktisk godt lige sige en ting til dig, Romero. Jeg var lidt provokeret af at Romero prøvede at få det til at virke som om at det var Israel Adesanya der ikke ville slås. Ja, det var sådan set næsten det der irriterede mig mest. Ja. Ikke også? Og jeg ved ikke om han selv troede på det. Det tror jeg, han gør. Eller om jeg tror, han er nogle gange i et helt andet univers, men det synes jeg også, Israel Adesanya nogle gange gjorde. Han sagde også, it takes two to tango. Men, gav fingeren til publikum og altså. Ja, men du gav, altså, du kom heller ikke for at fight rigtigt, ikke? Du kom for at vinde en knebensart på point, og respekt for det, men altså, jeg synes ikke bare, man kan give hele skylden til Yoel Romero. Nok om det. Lad os kigge fremad. Ugens stor MMA-begivenhed finder sted her den 14. marts natten til søndag ved UFC Fight Night 171 i Brasilien. Her skal den 33-årige danske MMA-fighter Demir Hadžović kæmpe sin 19. MMA-kamp i karrieren. Det bliver også en 7. UFC-kamp på udebane imod 30-årige Renato Moicano, som er rykket op fra fjervægt til letvægt. Lasse, Demir er den største underdog på hele fightkartet. Har UFC matchet Demir til at tabe den her kamp? Det kunne de godt have gjort. Især fordi, som du siger, han rykker op i vægtklasse. Og der vil man tit gerne lige give ham en kamp, der måske er winnable, ikke? Men jeg synes, Demir skal se det som mulighed. Altså, hvis han kan gå ind og vinde på knockout, et eller andet crazy, eller sågar bare have en god, solid, tæt kamp måske, så gør det, at han rykker op af rangstigen. Han kan jo rykke helt vildt op, hvis han ender med at vinde den her kamp, ikke også? Så jeg synes ikke, det er et kæmpe loss for ham, hvis han går ud og taber den her, fordi alle regner med, at han kommer til at tabe alligevel. Det er en kamp, hvor han kan virkelig rykke op, hvis han vinder, men jeg mener også, at det er en slags vind- eller forsvind-kamp for Demir, fordi han er 3-3 i UFC, han har tabt 3 kampe, vundet 3, men altså, hvis jeg skal kigge på det stilistisk, så mener jeg rent faktisk, at UFC har matchet ham lidt op til at tabe, fordi han ligger som den tredje største kamp på fightcardet, så ikke fordi Demir Hadžović er et særligt stort navn i Brasilien eller internationalt, men Renato Moicano altså er brasilianer, og han kæmper altså som tredje største kamp, så jeg tror faktisk, at UFC har matchet ham lidt op til at tabe. Og jeg synes rent faktisk også, hvis jeg kigger på det, det her, det er måske den sværeste kamp, Demir han har matchet op imod, måske lige efter den debut, han havde, hvor han kom ind i UFC og skulle møde Mike Tysonov, der havde vundet 4-5 kampe i streg og var et knockout-based. Så jeg kan seriøst ikke se mig for, hvordan Demir han kan vinde den her kamp. Hvordan synes du, de matcher op mod hinanden? Altså, det er jo svært, og som du siger, USA har måske også lidt en tendens til at gøre det ekstra meget på de her Brasilien-kort her, hvor de rigtig gerne vil have de brasilianske fighters, de vinder, ikke også? Men så der kommer noget momentum ind, main event, ja, ikke? Ja, men altså, jeg synes, det er svært. Det er selvfølgelig, det er en svær matchup for Demir, men jeg tror, han har en chance, altså. Alt kan ske. Demir, han er sådan meget op og ned fighter, ikke også? Nogle gange ser det ikke så imponerende ud, og andre gange så
så ser han virkelig godt ud, ikke også? Så. Altså alle har en chance, det har du også Demir, hvis du lytter med. Men der hvor jeg ser, at han har det lidt svært, det er fordi Demir han er en stående kæmper. Mm. Det er Renato Moicano også. Men det som Demir gør, gør Renato Moicano i mine øjne bare bedre. Mm. Der hvor Demir måske kan have en chance, det er, fordi, det er måske hvor, altså det er hans første kamp i letvægt. Hvordan kommer Renato Moicano til at kæmpe i letvægt? Er Demir den større fighter? Kan han måske tage ham ned og holde ham ned? Der har han måske en chance. Måske eller en powerfordel. Ja, powerfordelen. Eller med sin knæ. Demir har fremragende knæ. Hvis han kan matche en af de knæ, eller time den, så den rammer i kæben på Renato Moicano, så kan alt ske. Men jeg kan simpelthen ikke se mig for, når jeg virkelig sådan tænker rationelt fornuftigt over det. At tror du, Moicano tager en pointsejr så, eller? Ja, det kan han sagtens gøre. Tag en pointsejr, eller måske, jeg tror ikke, eller han kan også godt stoppe Demir, men prøv, jeg kan ikke se, hvordan Demir kan udkickbokse ham. Men det kan godt ske, og Demir er en fremragende kæmper, men jeg synes bare, han er matchet forfærdeligt op lige i den her kamp. Når det så er sagt, så har vi også en hovedkamp i, ved samme stævne. Hovedkamp med et topopgør i letvægt, hvor den 27-årige amerikaner Kevin Lee tager imod den 30-årige brasilianer Charles Oliveira. En kamp, hvor Oliveira kommer ind til kampen med en stime på 6 sejre og lige med 3-3 i sin seneste 6 kampe. Men altså Lee er stadigvæk favorit, måske på baggrund af det bestialske hovedspark knockout, han havde imod Gregor Gillespie. Er det fair nok, at Kevin Lee er favorit op til den kamp? Jeg overrasker over, at han er favorit, faktisk. Især også, når man tænker på, det i Brasilien. Ja. Men, og jeg er ikke solgt på Kevin Lee. Det må jeg indrømme. Jeg har aldrig været sådan helt solgt på ham. Han er selvfølgelig god, men han er også en af dem der, der flasher nogle gange, ser sindssygt god ud, og så andre gange sådan lidt so-so. Ja. Så og Oliveira, han er inde i en streak. Han har set godt ud på det sidste. Jeg er vild med Oliveira. Jeg tror, han vinder kampen. Mm. Jeg blev faktisk overrasket, da jeg gik ind og researchede på begge fighter og så, at Oliveira var 3 år ældre end Kevin Lee. Det skulle man ikke tro, men det er han faktisk. Han har været i gang lang tid. Stort talentet, som har været i gang i lang tid. Han er ved at nå op i, han er op på, i 30'erne. Og jeg synes, at, jeg synes også, at Oliveira han burde være favorit op til den her kamp, fordi Kevin Lee har været op og ned. Oliveira har bare været konsistent og har vundet 6 kampe i streg. Men altså, Lee har også bare mødt nogle meget tough modstandere, så det skal man også lige have med i mente. De kampe, han har tabt, det har altså været imod nogle af verdens bedste kæmpere. Lad os lige forvente den anden kamp, også co-main event, som er Damien Meyer imod Gilbert Burns. Et måske et savlende brag af jiu-jitsu kæmper imod hinanden. Altså hvis man kan lide guldkamp og svedige mand, der ligger og krammer og forsøger at kvæle hinanden bevidstløse, så er det altså den kamp, man skal se. Hvad for en kamp forventer du der? Det er svært at sige, fordi at mange af de her grappling-kampe, de bliver altid sådan, de er lidt svære at vurdere, fordi nogle gange ender det med at blive en striking-kamp i stedet for. Ej, jeg håber det og virkelig det, ikke. Nej, det vil være sørgeligt, men det gør det oftest, når man ser de her to jiu-jitsu-kæmper, eller nogle gange, når det er to brydere mod hinanden, ikke også? Ja. Men hvis det ender på gulvet, så har jeg tiltro til, at Maja, han stopper kampen. Ja. Altså, jeg tror faktisk, at den kommer til at ende på gulvet. Hvis Gilbert Burns kæmper klogt, så vil han jo gerne holde den stående, fordi i mine øjne er han en meget bedre kickboxer, end Damien Meyer er. Men altså også i kampen imod, hvad hedder det, islændingen, hvad fanden hedder Gunnar Nelson, der ved Gilbert Burns altså bare grapple. Han vil gerne bevise, at han også er den bedre grappler, så jeg tror faktisk, at den kommer ned på gulvet. Jeg håber for guds skyld, at vi ser en kickboxing-kamp af anden division imellem to fremragende gulvkæmpere. Det var faktisk alt, hvad vi havde i løbet af den her. Vi skal selvfølgelig lige have hovedet på blokken, men det var alle de emner, vi lige skal vende. Hovedet på blokken går i gang nu. Det er selvfølgelig 5 hurtige spørgsmål med svar som ja eller nej, enten eller, om begivenhed i den forrige eller den næste uge. Ingen gråzoner, ingen fingre imellem, som Christian Andersen forsøgte at lave i sidste uge. Lige på og hårdt, altid hovedet på blokken. Værsgo, Lasse Bager, hvad har du af 5 spørgsmål? Nu har vi jo set en kvindelig kinesisk champion, men tror du, UFC de får en mandlig kinesisk champion inden for de næste 3-5 år? Nej, jeg kan simpelthen ikke se, hvem det skulle være. Om 10 år, der vil jeg nok sige ja, men jeg kan ikke se, hvem det skulle være. Der var ham, som kæmpede imod Neil Magny lige eller andet. Jeg kan ikke lige udtale hans efternavn, men jeg kan simpelthen ikke se mig. Ikke super imponerende kamp med ham. Nej. Men han er måske den eneste, der sådan ligger relativt højt på kortet, jeg også lige kan huske i hvert fald. Men ja. Jeg fyrer bare af. Ja, okay. Du kører bare videre. Bør UFC gå over til at score kampene som en helhed frem på for på rundebasis? De bør eksperimentere med det, synes jeg i hvert fald, når de tager ud af USA og kan gøre, hvad de vil egentlig i nogle lande, hvor der ikke er sådan, hvor man ikke rigtig regulerer sport. Synes, man gør det jo meget i Japan, rent historisk har man gjort. Jeg synes, meget. Det giver mening. Lad os eksperimentere med det, og så se, hvordan det fungerer. Enig. Ja. Så et follow-up til den. Ja. Tror du, det vil gøre, at der vil være flere split decisions? Altså, tror du, det vil sprede dommerne mere, eller tror du, det vil nogenlunde holde standard, eller
eller faktisk blive tættere, altså så vi fik færre split decisions? Jeg tror, det vil blive mindre tæt. Altså, at man vil være mere enige om, hvem der vandt, okay, fordi man tillægger den sidste del af kampen ja, størst betydning. Det tror jeg, det er et rent gæt. Det er hovedet på blokken, jeg siger ja, hvad der falder mig ind. Ja, videre. Synes du, at UFC skal gå over til at slække lidt på deres dopingkontrol måske? På den måde sagt, at vi har set relativt mange falske positiver. Ja, og det ja, er tit svært at vide, om det er et falsk positivt eller ej, men, men de her sager, hvor de bliver hævet igennem lange sager, hvor de måske alligevel ikke har gjort noget, hvor det er et eller andet mærkeligt supplement, der er tainted og sådan noget. Jeg synes, der skal samme regler for alle kæmper. Det er det ikke lige i øjeblikket. Nogle gange så synes jeg bare, at lige pludselig sådan er det John Jones eller Brock Lesnar, så er det lige pludselig, jamen, så var der lige nogle nuancer, vi lige skal have styr på. Og så når det er en stakkels Tom Lawler eller nogen af de andre, så er det, så får du lige et langt bane. Det skal der styr på. Men jeg vil stadigvæk have, at der skal være stram dopingkontrol. Jeg ved godt, at de her store muskler ikke er kommet ud af ingenting. Lad os videre til den næste. Vi skal skynde os, vi har 2 minutter. Skal man overveje i UFC at give minuspoint eller bøder for, hvis fighterne er staller eller er passive i kampen, ligesom vi for eksempel så i Romero-kampen? Nej, det synes jeg ikke. Giv en warning af en eller anden art. Nej, jeg kunne heller ikke lide det, at Dan McGrath blev ved med at sige til dem, fight guys, fordi når man er derinde, så kan man ikke vide, hvad det er, de døjer med, skader og alle mulige andre ting. Jeg vil ikke have, at jeg som udeperson kommer til at gøre sådan, at en fighter kæmper anderledes, og potentielt kan der ske et eller andet meget, meget grufuldt med den kæmper. Så jeg synes, at kæmperne ligesom skal have lov til at kæmpe, som de vil, og så må de enten tabe eller vinde kampen på baggrund af det scorecard, der er. 5 hurtige spørgsmål til dig, Lasse Bær. Yes. Det går hurtigt. Efter at have set Oliveira versus Griffin-kampen. Kan du huske den kamp? Har du set den overhovedet? Alex Oliveira, den brasilianske cowboy, ja, som slog ja, Max Griffin. Synes du så, at Dalby er i eller uden for top 10, top 15 i UFC? Altså, jeg synes faktisk, det styrkede Dalby. Hurtigt, ja. Ja, men stadig uden for top 15, vil jeg sige. Okay. Jeg synes faktisk, han er i top 15. Men tæt på, vil jeg også sige. Jeg synes, han er måske den bedste danske UFC-kæmper på baggrund af den præstation sammen med Demir Hartovic. Nå, Sean O'Malley, bliver han UFC-champ i bantamvægt senest i 2021? Ja, jeg er vild med ham. Jeg siger nej. Israel Adesanya versus Yoel Romero var en skuffelse. Skader det Israels popularitet? Ja, og det, både potentielt også long term faktisk. Okay. Kommer an på, hvordan han følger op på det. Er den næste kamp vind eller forsvind for Demir Hartovic? Ikke nødvendigvis. Jeg tror, det er 50-50. Nu kommer vi til måske det mest sjove spørgsmål, Lasse Bær. Efter nedslagning af hinanden mellem Zhang Weili og Johanna Jędrzejczyk, hvis din datter på sigt, du har ikke en datter endnu, men hvis din datter på sigt siger, far, jeg vil gerne være en kæmper, siger du så ja eller nej? Ja. Hvorfor? Fordi det er fucking badass. Efter at have set det alien ansigt også. Og så skulle hun være Weili, ikke? Okay. Min datter vil være Weili, ikke? Ja. Ikke gerne. Godt. Vi har ikke mere, vi skal sige i løbet af den her episode. Tusind tak, fordi I har lyttet med. Vi har en fremragende episode, Demir Hartovic kæmper her på lørdag. Og i næste uge skal vi selvfølgelig snakke om Nicolas Dalby, men også en fremragende main event mellem Tyron Woodley og Leon Edwards. Så der er en masse at se frem til. Masser af danske kampe. Tusind tak for opbakningen. Vi er oppe på 155 subscribers på YouTube. Den her, det her skib, det sejler derude af, så det er med at komme på vognen. Og ja. Ellers og hvis jeg hører mere fra dig, Christian Andersen, så er det på parkeringspladsen, dig og mig, one on one, sådan no holds barred. Han har fået sådan en lille skræmme af mig her på hovedet, han har klaget over de sidste 3 uger. Slap nu af, Christian Andersen. Det er meget værre ved dig, Christian. Yes. Ellers er der ikke mere at sige, end at hvis alle sammen kan lide dig, jamen, så gør du nok ikke en stor forskel alligevel. Tak for den her gang, vi ses i næste uge.